Vi skal til en af mine yndlingsting i løbet af min dag, og nok også jeres dag. Isabels liv er tilbage, og vi skal denne gang have lille Merle gjort til barn. Det bliver spændende, jeg glæder mig virkelig til at se, hvordan hun ser ud. Først og fremmest så skulle hun lige sove lidt, fordi det havde hun brug for. Så vidt jeg ved, så tror jeg, at Troels er her stadigvæk, så det er super. Jeg tænker, at Isabel, hun kunne godt lige gå ud og male lidt. Hun har det jo stadig super godt, efter hun er blevet mor. Til lille Maggie. Maggie Elfenben. Det lyder mega godt. Hallo? Sådan der. Altså, det er jo fint nok, at Rasmus han får snakket lidt her med Troels her. Han er klodset. Ja, det er han. Er der bare energisk? Skal hovedet til det bare. Yes. Vi kører. Sibuna torbo farbe. Finocho. Clashin. Det må være en ufattelig interessant samtale, de har i dag. Det er Rasmus, dit arbejde går fint. Du kan jo egentlig godt lægge dig til at sove, så der er jo ingen grund til, at du vader rundt oppe. Se, hvad Isabel hun får malet. Det ser faktisk rigtig pænt billede ud, det her. Det tror jeg, vi beholder. Måske sætte det op et sted. Det er faktisk rigtig pænt. Nej. Lille Maggie, hun græder. Lad os lige få det her billede færdigt først. Faktisk rigtig pænt, det billede. Troels! Vi fra barnet! Og hvorfor ligger du ikke og sover? Det var da helt vildt. Jamen, det er fint, at Troels han viser initiativ. Det er da okay med mad og sådan lidt. Ja. Det er da super, Troels. Du er vågen. Lad os lige kysse vores kære mand her. Jeg er super glad for, at du bare er mega glad. Det er lidt nemt at sige juhu, men lad os da juhue. Det tror jeg da faktisk ikke, de har gjort. Har de det? Det ved jeg faktisk ikke engang. Men nu gør vi det. Der er et WC, der er stykker. Det er super. Skift blæ. Så kan du gå på WC, og så kan du lægge dig til at sove igen. Isabel får lidt mad. Ja. Jeg tror, hun har jo hovedet med Troels før eventuelt. Hvordan har hendes arbejde det egentlig? Forhelt med at fremme sagen. Det behøves vi ikke rigtigt, for vi har vores karisma. Så det er fint. Så kan det være, at de kan sove, tænker jeg. Nej, okay. Det kunne de så ikke. Jamen, kan du så ikke reparere det her WC? Isabel, jeg tror ærligt talt også godt, du må ligge til at sove. Det er ved at være... Det er sent, det er det. Mynte går crazy her. Ja. Lad os mobbe. Mop. Så kan hun da tage et
skumbad, tænker jeg, med rosenblade. Lige for at forkæle sig selv lidt. Her midt om natten. Og hvordan har... for hyndet af mig. Hun har det ikke så godt. Vi skal også have udvidet huset en lille smule. Tænker, vi skal have et ekstra WC ind eventuelt her. Kunne godt være et WC og et ekstra værelse skal vi også have bygget. Og sådan... ligesom for at få... ja, for at få plads til vores børn, ikke? Men lad os nu lige få Mynte til at blive færdig her. Så kan hun jo pænt ligge sig til at sove igen, når hun er færdig. Og så kan du jo stå op. Start med at gå på WC. Tag et brusebad. Har du overhovedet lavet dine lektier? Nope. Det skulle du måske også lige have gjort. Maden kan vente, hun sultestrækker. Oh. Who is calling? Nej, vi skal ikke på natklub. Det var dog irriterende. Hvordan har hun det? Hun skal op. Hun skal på WC. Gå på potten. Vred. Virkelig tissetrængende. Jamen, hvorfor gik du så herind? Oh my god, Troels. Kan vi bede om noget mad fra ham? Nej. Har vi noget mad? Det er så spørgsmålet. Spørgsmål nummer to. Har vi noget mad? Det har vi. Nu vil vi tage det ud, så vil du gå hen og tage en portion af det. Går simpelthen ind i din seng og spiser. Ja, ja, hvorfor ikke? Oh my god, lav din lektie færdig. Hurtig, hurtig, hurtig. Troels? Og så skole, min ven. Fint nok at komme for sent i skole, men altså, du skal ikke komme flere timer for sent. Bare gå i skole med dig. Mynte. Tag noget kage. Det synes jeg ikke lige, du kunne godt tage. Noget af det, som faktisk står klar. Baby græder. Skift blæ. Så lige hurtigt gå på WC. Kig på. Ja, hvorfor ikke? Ja, ja, ja. Vi skal nok komme ind til dig. Maggie, vi kommer nu. Okay, fair nok. Fader gør tingene. Spiser hun endnu? Det gør hun da. Nå, skulle vi egentlig finde et sted til det her maleri? Det er meget pænt. Det kunne godt hænge der jo. Indram. Looking good. Så kan hun måske lave noget abstrakt. Hun snakker med din søster. Så sød.
Nå. Snak om lastbiler, snak om legetøj. Noget at drikke, tak. Godt lide lige den lille familiesamling, der er kommet her. Troels er nu, eller er han gået? Jeg tror, han er gået. Oh. Jamen, vi skal da på arbejde. Det skal vi da. Nu skal vi lige sørge for baby først. Maggie. Fejr Merle ved at holde en fantastisk fødselsdagsfest. Det havde jeg sådan set også tænkt mig. Nu lader jeg så snakke babysprog. Og ride ranke, så passer det vist meget fint. Kommunikation nummer 4. Hun kunne nu snakke om fester, snakke om yndlingsdyr og fortælle bank på vidtigheder. Men man kan også lære om genstande ved at bruge indekskort. Sådan. Lad os lige få hende til at... ligger du der til at sove? Ja. Yeah. Trænger du også til. Du skal ikke svine din søsters værelse til. Det er der ingen grund til. Hvad laver Rasmus? Du gør rent, kan jeg fornemme på det hele nu. Kan du stille dem væk? Tillykke med din forfremmelse, så skal det ikke fejres med en frokost. Nej, det skal det ikke. Hun klarer sig fint. Jeg hørte, at du begyndte at date Troels. Tillykke med din nye kæreste. Mange tak. Kan du måske lave fødselskagen? Tænker jeg. Lad os se, hvor langt ned kan du gå. Ikke så langt ned. Lad os lave en chokoladekage. Chokoladekage er altså lækkert. Når kommer du hjem? Kommer hjem kl. 17. Så det er fint. Og Rasmus, måske skulle vi lige tage en ferie i dag her. Jeg vil gerne se dig i noget andet tøj. Tak. Du render altid rundt i dit nattøj. Altså lidt provokerende nogle gange. Så kan du lave noget lækkert. Gå med mad til alle de folk, der kommer. Lad os lave... Lad os lave asparges, svøbt i forloven bacon. Så kan Isabel også spise det nemlig. Niveau 4 er hun kommet op i. Yes. Tilføj fødselsdagslys. Maggie har snart fødselsdag. Yes, alle har. Hvor blev Kane af? Nej. Hvor er Kane? Se, jeg lige har smidt den i. Vi laver bare en ny. Nej, den er der. Okay, godt. Blev lige nervøs, der er. Lille øjeblik. Niveau 6. Han kan nu lave lammesteg. Det lyder lækkert, må jeg sige. Lad os da lave lammesteg også, så. Lammesteg. Så kan du også tage et hurtigt brusebad. Mig er hjemme igen efter skolen. Det er altså en god idé at bruge sine fredag aftener på at trylle over middelkarakter om til topkarakter. Kunne være, hun skulle fokusere på det.
Det bestemmer hun vist selv, hva? Det bestemmer hun vist selv. Du kan måske blande noget iste. Du kan kage. Så kunne du... Yes, servere iste. Så skal vi igen have pyntet lidt op til fødselsdag. Lad os se, hvad skal hun have gave? Lille Merle. Skal hun have et dukketeater? Kunne hun være interesseret i skuespil og komik og sådan? Synes jeg næsten, vi skal gøre. Synes næsten, vi skal give hende et dukketeater i fødselsdagsgave. Ja. Og så skal vi selvfølgelig have nogle balloner. Nogle balloner. Hvorfor har jeg altid problemer med at finde de åndssvage balloner? Der. Har vi ikke bare orange? Vi har i hvert fald orange og sort, så... Yay! Balloner til den lille Merle. Sådan der. Ja. Yeah. Tror vist ikke, der er grund til mere. Så lad os få ham her til at planlægge en social begivenhed. Hold nu op med at tage det kage, det var dog fantastisk. Du er så sulten, så tag en portion her. Og vi skal have en fødselsdagsfest. Jeg tænker, at vi tager noget prestige på den her gang. Det kan vi lige så godt. Fødselaren, det er lille Merle. Gæster, det er selvfølgelig alle os andre. Troels skal også komme. Elfenben-familien. Bo Elfenben. Gerda. Eller Achia. Suki kan også komme. Ja. Bare en masse mennesker. Det er fint. Og så skal vi have... Isabels liv. Boligen. Ja, hun må gerne komme hjem. Hun er optjent en feriedag. Tak. Lav et gruppemåltid, ja. Hurra, vi har lige lavet det hele. Lad os bare lige lave en hurtig salat. Så kan vi måske få Merle herud. Mynte, du må også gerne komme herhen. Vi mangler lidt musik, gør vi ikke det? Mangler vi ikke lidt musik? Vi mangler et stævanlæg et eller andet sted. Lad os få det ind. Lad os få et stævanlæg eller en højtaler. Hvor skal vi have den henne? Kan vi godt have til at hænge her i princippet. Sådan. Lad os tænde for... Nu skal vi lige se... Ikke vuggestue radio. Lad os tage Tween Pop. Så kan vi ske dans. Dans. Så kan han jo være så flink og... kalde til måltid. Ej, hvor ser det sådan ud. Sådan der. Oh,
Hov, hvor er hun henne? Krydderifestivalen er i byen. Du skal da herud til... til din familie, så kan du da også danse. Åh oh, nej. Maggie! Hvorfor er du trist? Boogie-tår. Sådan der. Hun skal lige på WC. Isabel, er du ikke ved din datter? Du giver hende noget mad. Nej, okay. Nå, lad os hjælpe. Lad os lige få noget af det her mad væk, inden det bliver for dårligt. Hjælp med at pusle lysene ud. Merle. Damn, hun skal tisse. Yay! Yay! Klarede vi det? Yay! Vælg stræb og egenskab for at erstatte egenskaben nysgerrig. Hun er helt klart nysgerrig. Hun er mental. Vidunderbarn, simpelthen. Og nysgerrig. Hvad var det, sagde hun var inde i? Hun kunne være lidt en nørd. Hun kunne godt være lidt en... Hun har briller! Så mange af jer ønskede, hun ville have. Åh, og det har hun. Se nu der. Se nu der, baby. Halløjsa. Lille Merle. Hvor hun sød. Åh. Hvor er det godt, det her. Det er simpelthen bare cute, alt det her. Vi skal spise noget kage, people. De er to der, altså. Der var det andet. Få fire personer til at... kage. Hun gik amok med dansen herovre. Synes hun kildt tangenterne. Synes jeg da godt lige, hun kunne gå ind og gøre. Men du skal snakke med din veninde her. Løft din humør. Ja, typisk Troels. Bare hen og se sport. Altså, lad os slukke musikken. Jeg siger, at de to de går hen og ser sport sammen. Merle, hun er bare nuttet.
Altså. Lamina Galpa Watini. Lissarac. Nulets. Ah, Wavine. Shushé. Voishmessel. Yernavar. Okay, hun er snob. Vi skal også have lavet om på Merles valg, men hun kunne jo opføre dukketeater. Se dukketeater. Ah, hvor er det godt, det her. Susu. Det er mega sødt. Familie, der vil med det. Så er der slåskamp. Sherlock Holmes og den lille lyserøde ting slår sig. Åh nej. Maggie, hun føler lige for at være... Hvorfor er hun sur? Flirtende partner? Åh nej. Rasmus. Hvem har du flirtet med? Jordan. Åh, herre Rasmus, gider du at rydde lidt op her omkring? Der er en hel masse, der skal gøres. Du kan smutte i bad. Mynte, hun er også ved at være træt, så jeg tænker, hun kunne godt lægge sig til at sove. Og sent efterhånden. Alle har vist haft en god fødselsdag. I hvert fald så har Merle haft en rigtig god fødselsdag, tror jeg. Så jeg tror også, jeg vil slutte afsnittet her. I næste afsnit, der... Eller inden næste afsnit, laver jeg lige et biafsnit, hvor jeg bygger lidt til på huset her, tror jeg, så vi kan få et par værelser mere. Det tror jeg kunne være en god idé lige få gjort. Men i hvert fald så håber jeg, at I ellers bare har en rigtig god morgen, middag eller aften. Jeg elsker det her dukketeater. Det er simpelthen god følelsesgave, må man sige. Så ja, bare pas på jer selv, og så ses vi i næste afsnit. Indtil da, hej hej!